Fru Pernille Skipper, værsgo. Jamen, det er rigtigt. Det er nogle gange interessant, hvordan øjnene kan se det forskelligt. Og jeg vil sige, ordet solidaritet var simpelthen ikke det første, der kom op i mit hoved, da jeg læste eksempelvis om det Olle Kolle i Mjølnerparken, som er et af de ældste, hvor at to opgange med ældre mennesker bor side om side og laver lektiecaféer, eller hvad de laver maddage for naboskabets børn, at de skal flytte. Altså, jeg tror bare ikke, at solidaritet er det, de lige føler, man skal sætte på den her aftale. Og det er jo bare mærkeligt, at man kan bo i et af de her områder. Man kan betale sin skat, gå på arbejde eller have gjort det hele sit liv og være gået på pension. Man kan sågar være nogle af dem, som bidrager gennem frivilligt arbejde i civilsamfundet. Altså en mønsterborger, når vi taler herinde på Christiansborg. Men det er som om, at bare fordi man er lejer, så må man finde sig i, at så kan man bare blive smidt ud. Altså hvis det var folk, der ejede deres boliger, så ville grundloven beskytte dem. Men de mennesker, der lejer deres boliger, ikke har særlig mange penge, men betaler husleje, og endda bidrager til, at alle de andre lejere kan få nogle ordentlige steder at bo. Tak. De har ikke de samme rettigheder. Statsminister, værsgo. Om det er jo en, det er en uhyre, både interessant og vigtig diskussion, den her. Fordi jeg har det helt principielt sådan, at jeg ønsker, at vi i Danmark har en boligpolitik, hvor hver eneste af os, der sidder i det her lokale, i den her folketingssal, og træffer beslutningerne, at vi har lyst til at bo i et hvilket som helst boligområde i Danmark. Og hånden på hjertet, det tror jeg ikke er tilfældet i dag. Og der er jo sket det, der ikke måtte ske. Nemlig, at vi har fået store boligområder, hvor den etniske sammensætning er blevet for skæv, hvor de sociale problemer er blevet for store, hvor utrygheden og kriminaliteten er til stede, og hvor børn har markant sværere ved at opnå de samme muligheder som børn, der bor andre områder, i andre områder. Ganske enkelt, fordi der ikke tales nok dansk. Fordi der er for mange, der er udfordret på forskellige måder. Og jeg har svært ved at se, hvordan vi ellers for alvor skulle komme ind og få fat om de grundlæggende sociale problemer og problemer relateret til en forkert udlændingepolitik, hvis ikke vi har lavet den ghettoaftale, eller aftale omkring udsatte boligområder, hvor vi går ind mere strukturelt og får løst nogle af de problemer. Men det ændrer ikke på, at der kan være nogle konkrete problemer og nogle konkrete omstændigheder, og det skal vi selvfølgelig også tage alvorligt.